Godt. Godt. Hej. Jeg hedder Julie. Hej, jeg hedder Juliane. Og nu skal I se mig lave en dans for jer. Ja, lad os bare kalde den for... Det er en film, jeg har set, og nu har jeg set den rigtigt på YouTube. Men filmen hedder Transylvania 3. Nå. Godt. Okay. Kan I se mig? Ja. Transylvania 3 begynder nu. Jeg prøver lige at lave den, og så viser jeg jer den. Og så et hop til sidst, men det kan jeg ikke lige lave, fordi nu skal jeg lige vise jer det. Jeg står på den her. Så det er lidt klart at tænke på. Godt. Jeg skal lige gøre noget. Så kan man ikke. Så. Nu er det godt. Godt. Først sådan her. Sådan der. Sådan der. Så vender man. Godt. Så har vi sådan her. Og så gør vi den vej. Den vej. Så, ups. Jeg er bare vant til at gøre den hurtigt. Det er første gang, jeg laver en film. Det er lidt svært. Så gør man derude, og sætter den derop. Der og derop. Og så ligger man her på, lige her på hoften. Så tager vi den anden, og så har vi et kryds. Så tager vi den, så tager vi den ene ud og ligger her, så man gør sådan her. Så tager vi den anden ud, så vi gør sådan her. Og så, Margarita. Og så hopper man, men det er jeg ikke så god til, fordi jeg står på et badkar. Så derfor står jeg lige på kanten, så det er lidt svært at balancere også. Skal vi så prøve den sammen? Okay, det er et tegn på. Ja! Det var ikke danse. Ups. Hop. Godt. Nu vender vi den lige rundt, eller... Nu slukker jeg lige for jer, så derfor... Nu slukker jeg lige for jer, så derfor skal I gå videre til næste video.